Jeg vil vise, hvordan man opretter et Gantt-diagram over projektet Maling i stue med de processer, som er ført ind i tabellen her. Jeg starter med at markere tabellen, men undlader at tage overskriften med. Klikker på Formater som tabel i båndet og vælger et udseende. Klikker OK til dialogboksen. Fordelen ved at formatere som tabel er, at når jeg har lavet diagrammet færdigt, kan jeg tilføje flere processer, som automatisk bliver tilføjet i mit Gantt-diagram. Jeg starter med at markere datoerne i kolonnen startdato. Går på fanen Indsats. Under søjlediagrammer vælger jeg et stablet liggende søjlediagram, som jeg skubber lidt til side. Når diagrammet er markeret, kan jeg på fanen Diagram Design klikke på knappen Vælg data. Her klikker jeg over til venstre på knappen Tilføj. Som serienavn markerer jeg overskriften Varighed i dage, og ved serieværdier sletter jeg, hvad der står i forvejen, og markerer varighederne. Afslut med OK. Mens varighederne er markeret i boksen, klikker jeg på Rediger til højre, og i området for aksemarkader markerer jeg de enkelte processer i projektet. Afslut med OK. OK til dialogboksen. Processerne står i forkert rækkefølge, så jeg højreklikker på en af processerne i diagrammet, vælger Formater akse i genvejsmenuen og ruller ned i bunden af dialogboksen og sætter flueben i kategorier i omvendt rækkefølge. Jeg højreklikker på en af de blå dele af søjlerne i diagrammet, vælger Formater dataserie, vælger fyldfarver, udfyldning og vælger ingen udfyldning. Jeg går ud i selve regnearket, klikker i en celle, taster et lighedstegn og peger på den første dato i mit projekt. Afslut med Enter. Jeg vælger cellen igen og skifter talvisningen fra dato til standard. Tallet, der dukker op, 44.287, skal jeg bruge lige om et øjeblik. Øverst i diagrammet kan jeg se datoerne. Jeg højreklikker på en af datoerne og vælger Formater akse. I punktet Akseindstillinger under minimum sletter jeg den gamle værdi og taster beløbet, jeg fandt ude i regnearket. 44.287. Mens datoerne er markeret oppe i toppen, vælger jeg fra fanen Hjem, Justering, at bøje teksterne mod uret. Jeg lukker dialogboksen til diagramindstillingerne, og diagrammet er færdigt. Diagrammet kan flyttes rundt, man kan ændre størrelse for at få bedre overblik, og jeg kan tilføje flere processer på listen. Sæt en varighed på, og den nye proces er automatisk inkluderet i diagrammet.